Kære lytter, du har trykket play på Halvrummet, og det har du gjort enten på YouTube eller der, hvor du foretrækker at lytte til din podcast. Velkommen til. Jeg hedder Nanna Møller Carlsen. Jeg er vært i dag og stiller spørgsmålene til dig, Kasper Pedersbæk, analytiker på 3.dk og i Brøndby Lyd. Tak skal du have. Hvordan er humøret nu, hvor du er tilbage i dine vante rammer? Vi sad jo sidste uge og optog ude på selve Brøndby Stadion. Det er rigtigt. Mindre rumklang, lidt nemmere at fokusere, vil jeg næsten sige, når man ikke skal høre på Martin Rasov, der spiller bordtennis med sin ene datter i baggrunden. Trods alt, ja. Og vi har nogle forskellige ting, vi skal igennem i dag. Vi skal tale lidt nedtak fra Hvidovre, vi skal tale lidt små taktiske tweaks, justeringer, og så skal vi tale lidt om vores to kroatiske venner, Radosevic og Divkovic, og så måske se en lille smule frem mod søndagens kamp mod Viborg. Vi kunne ikke lave det her program, hvis ikke det var, fordi vi havde gode partnere, som synes det er en god idé, at vi optager det. Den ene, det er Energihuset Danmark. Det er dem, som jeg sidder hos i mit studie her. Det kan man ikke se, det ligner bare et Brøndby-studie, men vi ligger altså hos Energihuset ude i Rødovre, så hiv fat i dem, hvis du skal have lavet, det kan være klimarapport, whatever, hvis du skal sælge dit hus, alt, Energihuset, de kan alt, og så håber vi på at kunne lave nogle, måske nogle sjove arrangementer sammen med Energihuset i løbet af det kommende års tid. Anden partner her på programmet, det er Formatbiograf ude i Ballerup, og husk, at du i Formatbiograf kan se alle Brøndbys udekampe, det vil sige, de her udebaneafsnit, de bliver jo ret hurtigt udsolgt, men så er det altså muligt at tage ud i Formatbiograf ude i Ballerup og se kampene, og man kan sådan set også købe et årskort derud til, hvis det er sjældent, man kommer til Jylland for eksempel, så kan du købe et årskort ud til Formatbiograf i Ballerup, hvor du så til en meget, meget fordelagtig pris, kan komme ind og se alle Brøndbys udkampe på det store lærred. Der er også fadøl og popcorn og alt det der, som man kan have brug for, når man ser Brøndby spille. Men det er jo ret sjovt at se Brøndby spille lige i øjeblikket, Kasper. Senest en 3-0-sejr i Hvidovre. Vi talte om HIK-kampen som en transportetappe. Det var Hvidovre-kampen vel på sin vis også. Selvfølgelig bare på et lidt højere niveau. Ja, og samtidig så var det også en kamp, som jeg faktisk er, uden at man skal begynde at blive jubelidiot, så er jeg faktisk rigtig, rigtig meget positiv over den, også i forhold til, uden det skulle forkert, men også i forhold til faktisk derbyindsatsen, men det er nogle andre årsager, mod FCK bliver man matchet mod en dygtig modstander, en svær modstander. Og på sin vis bliver man så også matchet på en anden måde mod en svær modstander mod Hvidovre, og det er også en del af det, som faktisk gør, at jeg er relativt fortrøstningsfuld for øjeblikket. Jamen, så prøver jeg at dykke lidt mere ned i den her kamp mod Hvidovre. Det ender jo med en 3-0-sejr, men overordnet set var det jo en kamp, som Brøndby mere eller mindre havde grebet om fra første til sidste fløjt. Ja, og det er især også det, som gør, at jeg faktisk er positiv, det er den måde, at Brøndby sådan set greb kampen an på, ikke fordi det er specielt for den taktiske løsning, men mere at man faktisk altså fra start til slut havde kampen i hånden, og man efterlod ikke en åbning til Hvidovre, og du gjorde det ikke, der var ikke, altså jeg sad ikke, og det er jo sådan. Det her, det er noget, som jeg meget lidt bryder om næsten at sige, men det her, det er en mavefølelse, og jeg kan jo godt lide, når det ligesom er bevisligt, at det er analyserbart, noget, man ligesom kan tage håndterbart. Men fra jeg sidder, og kampen går i gang, til den er slut, er det ikke en kamp, hvor jeg sidder og tænker, der er en åbning i Hvidovre, til Hvidovre. Jeg sidder ikke og tænker, den her, den vipper, jeg sidder ikke og tænker, der er en risiko for, at det går den anden vej. Brøndby har fået, altså de har virkelig fået på det fra start til slut. Og det er noget af det, som jeg synes, der var en flot præstation, at man, nej, det er ikke fordi Hvidovre er et kvalitativt godt fodboldhold. Det er klart, det kan være at se, altså kigge på stillingen i Superligaen. De har ikke vundet en kamp, de ligger sidst, de har været 3 uger gjort det.
men det er det, at Brøndby ikke, de giver ikke en åbning væk, og det er ikke, fordi jeg siger, at Hvidovre ikke kunne have scoret et mål, det er mere det, at man siger, okay, kampen, det er ikke sådan, at man så tænker, den kunne Hvidovre godt lige have fået et momentum i, og det er noget, det er det, som jeg sådan set er mest positiv over. Ja, og vel også især fordi, at, eller uden at lægge ord i munden på dig, men det var i hvert fald noget af det, jeg sad og tænkte, da jeg så den her fodboldkamp, at jeg synes, det netop er noget af det, vi har haft svært ved tidligere i Brøndby. Det er at have sådan fuld kontrol i kampene, og simpelthen bare kvæle fodboldkampene. Selv når vi har mødt dårligere modstandere, så har det stadigvæk været med lodder og trisser. Ja, og det, altså, og det er jo det, som... Yes, der er ikke en fodboldstil eller et fodboldudtryk på banen, som i min bog er bedre end det andet. Der er bare nogle valg og nogle tilvalg eller nogle konsekvenser valg, ting, hvad man nu vælger at gøre. Og jeg vil sige, det er jo klart, at har du en defensiv omstillingsbaseret fodboldstil, så er det jo klart desværre mod et hold, som også står tilbage på banen og måske ikke på samme måde efterlader et bagrum at leve i. Og der synes jeg faktisk, at Brøndby var rigtig dygtig mod Hvidovre, og jo generelt endte en positiv udvikling til at kontrollere kampene, og man kan virkelig se nogle aftryk, der træder igennem i øjeblikket. Hvad er det for nogle aftryk, du ser? Jamen, det er jo at en konsekvent kort opbygning. Altså helt grundlæggende, så tror jeg, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har set. Og det gælder jo da også den samme credit til Thomas Mikkelsen. Men jeg kan ikke huske, hvornår Brøndby Keeper sidst i denne sæson har taget et langt udspark på den måde, at det har været et god gammel klassisk bolden op i hænderne, og så tyrer vi den op til altså, højt op i luften, og håber på, at den falder ned rigtig stedagtigt. Man har en konsekvent kort opbygning, som sagt. Man er ikke bange for at have den korte opbygning. Og noget af det, som slår modstanderne ihjel for Brøndby i øjeblikket, det er simpelthen den der evne til, at der er en sekvens, som hvor at Hvidovre, de trykker op i første halvleg. Der er et indkast til Brøndby helt ned, dybt ned i hjørnet på egen halvdel til Divkovic, som smider den ind til Nikolaj Wallis. Og til trods for, at Hvidovre, de har skubbet frem og har de her, jeg tror, de har 5 mand stående frem og lukker alle de korte muligheder, jamen 5 sekunder senere, så har Wallis spillet en lang bold over, eller spillet den over til Kleiber, der driver den frem, skifter den tilbage til Wallis til venstre side. Og det er mere for at sige det her med, at ud af ingenting, jamen så er Hvidovre lige pludselig på bagkanten med 5-6 mand foran bolden. Og det er det, der gør, at det er svært at spille mod som modstander, fordi du kan ikke, altså presser du højt, så spiller Brøndby sig igennem presset. Står du lavt, så spiller Brøndby sig igennem på siderne, igennem kæderne alligevel. Og nej, det er ikke, fordi jeg siger, at det her lige pludselig er Brøndby blevet Manchester City, men det er immervæk en god gang fodbold, der bliver leveret, når man kan spille sig ud af problemerne nede bagfra. Det er blandt andet noget af det, som jeg bider mærke i øjeblikket. Ja, så ved jeg noget andet, du har bidt mærke i, det er også, det hænger sammen med noget, som vi også har diskuteret her i programmet ret meget i sidste sæson, og også i begyndelsen af den her sæson. Det er jo det her med 3-5-2, 3-4-3, 4-3-3, hvad skal Brøndby egentlig spille? Men et eller andet sted er Brøndby vel landet et sted midt imellem lige nu? Jamen, jeg synes, og det er helt, altså, helt overordnet, så synes jeg, det er helt støbt, og jeg synes virkelig, at lige så kritisk, og det ved du også, altså det har jeg også været i løbet af i år, med rette, over for Jesper Sørensen, lige så kritisk man også har været generelt, jamen så synes jeg også, at Jesper Sørensen, han skal have ros nu og anerkendelse for det, der bliver leveret, eller trænerteamet generelt. Fordi som du selv siger, hvad er altså systemet, og det har jeg tidligere skrevet, også inde på 3 pointer på Twitter, at jamen, ja, det er fint, 3-5-2 hedder det måske på papiret, men det er så meget mere. Fordi når man ser mod i sådan en kampsituation, jamen, så bliver det flydende. Og den her, det er en direkte hilsen til, jeg har et par kammerater, flere kammerater, der hedder Lars. Og den ene af dem, flere af dem, de er ivrige lyttere af programmet. Og vi snakker lidt om det her i dag, hvor jeg siger til ham, prøv at tage alle Larserne her. Ja, alle Larserne og jer, der lytter. 3-5-2 er jo sådan set slet ikke det, Brøndby spiller. Når de er i boldbesiddelse, jamen, ofte så ser man den nede bagfra, at du har Alves i midten, og så har du så haft Tjempe og Hækheim til højre.
Der ser man så Jakob Rasmussen, der skubber frem ved siden af Vaz, så man faktisk spiller ligesom en form for 2-2, hvis man kan forestille sig det ned bagfra. Fordi vingbakkerne, de skubber højt op, og den marker, som Daniel Vaz har, uanset om det så har været Radosevic eller Mathias Greve, trækker frem i det ene halvrum, og Wallis står i det andet, mens Ojan falder ned i midten, og Kvistgaard strækker banen i dybden. Så lige pludselig har du i realiteten en opstilling, der varierer mellem at hedde 2-2-4, og så et par angriber mere, eller du har vingbakkerne helt fremme på sidste linje. Det afhænger igen af, hvor bolden er, hvad situationen er. Det er jo i boldbesiddelsen mod bolden, jamen, så har Brøndby vist så meget, det har været sådan lidt stabilt, at de har presset i noget, hvor man hedder en fembakkæde, og så har man haft Vaz og nu har det så været Radosic i en duo inde centralt, og så har man så haft Wallis fremme, så man har presset med tre mand. Og det er jo det, som I siger, 3-5-2 er i virkeligheden selv ikke 3-5-2, og jeg synes faktisk, at det er forfejlet i øjeblikket at sige, at Brøndby spiller 3-5-2, for altså, det er ikke i nærheden af det, det meste af kampen. Det er flydende, og det er noget af det, som jeg synes, jeg kan huske, at Jesper Sørensen, han talte om det ved sin tiltrædelse, det her ønske om, at jamen, som man siger, formationen, og det er jo helt enig i, det er jo tal på et papir, fordi du kan jo ikke stå fast i de positioner, og det er en flydende omgang, og det synes jeg, Brøndby lykkes med rigtig godt i øjeblikket. Så det er virkelig noget af det, som fortjener stor ros og anerkendelse. Og det er jo så de store penselstrøg, kan man sige, i forhold til det her fodboldhold og den måde, Brøndby spiller på nu. Men der er også nogle små taktiske tweaks og justeringer, som trænerteamet benytter sig af undervejs, og nogle af dem så vi i den seneste kamp her mod Hvidovre. Kan du ikke lige prøve at forklare lidt om, fordi vi har jo talt meget om den her FC Nordsjælland-kamp, hvor vi for første gang vendte trekanten om fra at spille 2-10'er og en 6'er til at spille med 2-6'er, 8'er og 1-10'er. Men det er jo en af de her ting, som trænerteamet fortsat justerer en lille bit smule på. Jamen, og det kan man også se, at det er jo de her små ting, som er med til at gøre hver forskel mellem sejre og nederlag eller uafgjorte. Men altså, det er også en del af de ting, som i opgøret mod Hvidovre gjorde, at Brøndby kvalte fuldstændig Hvidovre, som ikke blev efterladt med en chance. I søndags, der havde Jesper Sørensen meget tydeligt, han havde vendt trekanten om igen. Nu drejer de trekanten rundt efterhånden. Men det havde han gjort ved, at Vaz faktisk i langt højere grad lå alene, også i situationer, hvor Brøndby gjorde på presset, så Brøndby havde Wallis og Radosevic som, hvad skal vi sige, mere 8'er-ish-agtige typer, hvor Vaz så lå bagved. Og det gjorde, at Hvidovre havde rigtig svært. Det, man så jo også, og det var også en ros til Jesper Sørensen, fordi trænere, det er jo ikke fordi trænere rigtig gerne vil skifte systemer eller lave ændringer, fordi det er jo et eller andet sted et tegn på, at de har, det ikke er godt, det deres hold har leveret. I pausen, der justerer Hvidovre jo, går fra, ja, det der i praksis var 5-3-2 til en mere 4, så man så sige 4-5-1, 4-3-3, whatever, men altså i hvert fald at den her 4-bak-kæde, og så tre centrale midtbanespillere og tre mere offensive typer. Og det gør det, fordi Hvidovre havde rigtig svært ved at få flyttet bolden op og ind centralt, fordi netop vingbakkerne blev trykket tilbage af Brøndbys vingbakker. Altså de svinger Hvidovre, det er jo klart, skubber Kleiber og Divkovic højt op. Jamen, så blev Hvidovres Dito, de blev jo tvunget til at gå tilbage. Og inden centralt, når Wallis og Radosevic så gik ekstremt aggressivt op på Hvidovres opspil, så havde Hvidovre svært ved at finde de her, hvad skal vi kalde dem, linjer, kanaler ind centralt, fordi det er jo klart, at du har ikke nogen på siderne, så skal der bolden ind i midt for, og der havde Hvidovre bare svært ved at få bolden ind, fordi Brøndby så havde vendt trekanten om. Og også et sats, men altså man kan sige, det er jo klart, det er jo godt set, fordi Brøndby har jo set, trænetiden har jo set, at Hvidovre har svært ved at spille bolden op, så er det jo klart, så kvæler de jo de muligheder, de har. Og det er jo klart, havde du spillet mod en anden dygtig modstander, som kunne spille sig forbi presset, så har du ikke gjort det, men det er godt set at være trænetiden, at de på den måde ødelægger Hvidovres tidlige opspil. Hvis du kan
Altså, jeg omformulerer lige mit spørgsmål her. Men jeg har set, der være lidt delte meninger omkring Ohi Omojanfo og hans præstationer. Vi er jo alle sammen glade for, at han er begyndt at score mål igen. Det er jo skønt. Burde nok også have været på tavlen mod Hvidovre. Ja, ja. Men det kom man ikke. Men altså, vi skal ikke være så bekymrede for ham og målene længere. Han er tilbage på det, han plejer, så at sige, har været hele sin karriere. Men hans rolle på det her Brøndby-hold, dem der kritiserer ham, har de noget at have det i, eller er der mere til hans præstationer? Ja, det kommer an på, hvad dem der, altså når man kritiserer ham, hvad man kritiserer ham for, og hvad man vil have ham til. Det er jo meget tydeligt, hvis man ser på hans, hvis man nu for at forklare det nemt, at det ikke bliver for larmet, hvis man forestiller sig alle en spillers aktioner bliver lukket ind til et heatmap, hvor man ligesom kan se, okay, hvad centrerer de sig om, og hvad er deres gennemsnitspositioner på banen, når de ligesom har en aktion. Der har Kvistgaard, han har aktioner, som strækker sig rigtig meget, måske ikke så overraskende for nogen, i dybden. Han er faktisk, og det på nogen måde er det måske, kan det virkelig overraske, men han er i virkeligheden, man siger, spydspidsen, men han er faktisk den forreste angriber i langt største del af tiden. Ohis opgave, og hvis man tænker over det, giver det jo måske i virkeligheden så mening for dem, som kritiserer ham for noget andet. Ohis opgave er i langt højere grad at falde ned, sådan så at man ikke har to angribere, der ligger på linje. Fordi igen, hvis man forestiller sig, at man står tre mand på en linje, nu er det bare et eksempel på det her, og så man, den yderste mand skal aflevere til en anden. Jamen, hvor mange muligheder har man så for at finde en anden, et alternativ? Jamen, det er jo den yderste, altså du lukker jo, hvad skal vi sige, den midterste mand lukker den brede mand. På samme måde, hvis Brøndby havde to mand, der bare var på linje forrest, jamen du ville jo ikke få en, igen, de her med at danne trekanter i spillet, du ville jo ikke få den her mulighed inden centralt, du ville jo mangle en, der droppede ned. Og der må også sige, Ohis rolle har jo vist sig at blive, at han i langt højere grad falder ned og linker spillet sammen, og modtager bolden, lægger den af til enten Wallis eller den anden, der spiller et andet halvrum, eller selv vender med den. Og det må man sige, det er jo et taktisk valg. Kunne man have Ohis som rendyrket nier? Ja, det kunne man godt, som spydspids og være den forreste, men så vil man jo igen også omvendt ikke få det bedste ud af Kvistgaard. Og jeg synes det er synd, hvis Ohis bliver kritiseret for det, han leverer i øjeblikket, er for mig virkelig i høj grad en holdindsats. Altså han tager en rolle, en vigtig rolle for holdet, så han bliver det her bindeled, den her mulighed inden centralt, som falder ned og linker spillet sammen. Jeg fik også teaset for, at vi skulle tale lidt mere om vores to kroatiske venner. Du har allerede været lidt inde på Radosevic, men altså, jeg ved ikke, om det er bare fordi, at han skal ud og sidde på bænken og få at vide, at han ikke har en fremtid i Brøndby, før han begynder at spille sindssygt. Ja, ja. Men det er jo lidt en forvandlet Radu også, vi ser på det her Brøndby-hold nu. Og så kan vi komme tilbage til Divkovic bagefter. Ja, og det er jo igen, det jeg godt kan lide ved det, det er, at lige med Radosevic, der går Jesper Sørensen ikke på kompromis i forhold til, jeg tror, at Jesper Sørensen, han belært af tidligt i sæsonen, har fundet ud af, at det nytter ikke noget, at, nu lyder det også voldsomt at sige, offer systemet til fordel for Radosevic, men det nytter ikke noget at lade ham gå ned i sit safe space, nede i rummet foran bagkæden, og aldrig sætte ham i ukomfortable situationer, og bare lade ham ligge dernede, og hvad skal vi sige, gøre det, som han jo ikke gør godt, men som i det system og den spillestil også betyder, at man mister en mand højere i banen, og man mister man bliver for mange nede bag i opspillet, altså med tre stopper, og Vas, der også skal på bolden nede bag i, og hvis Radosevic også skulle ligge dem, så havde du fem mand, der liggende dernede, ikke? Og der må man sige, der har Jesper Sørensen, han har skubbet Radosevic ud af hans comfort zone. Han er jo blevet sendt op som en art 8'er-ish, og ligger jo meget tydeligt højere i banen. Altså, han opererer jo højere i banen nu, og altså, det som man får med Radu, det er jo, at man får en maskine i erobringsspillet. Altså, det er det jo. Det vil det jo være, uanset hvor du placerer ham henne. Man får ikke en spiller, som driver bolden frem. Altså, det er ikke en Mathias Greve, hvis vi nu skal gøre det relaterbart i forhold til
ham, som han, i hvert fald PT måske, er den, der konkurrerer mest med, i hvert fald det, vi har set, så ved jeg godt, der er en Kowalczyk og en Neftchen, der er også en mulighed, men hvis vi sammenligner med Greve, du har heller ingen Radotti, som har de her modtaget bolden i, altså han er jo ikke, det er jo ikke, fordi han lige pludselig er blevet god til at modtage bolden i de små rum og vender med den og alt muligt andet, men han gør det simple, og hans erobringsspil er også brugbart højt i banen. Mål 1 og 3, nu skal jeg tænke, mål 1 og 3, der var 2 der var på hjørnesparket, i Hvidovre, er jo i stor stil hans fortjeneste. Mål 1, der får han sig bolden fra Kleiber, men hvad skal vi sige, sætter sig igennem, flytter bolden på tværs, finder Wallis, ikke nogen. Det er jo ikke Niels Bohr, raketvidenskab og atomer, aflevering, han laver, men han, vil, altså han gør det rigtigt og finder Wallis, som så finder Djokovic og scorer. Mål 3, jamen hvis man lægger mærke til opspillet, så har Hvidovre faktisk, altså 6 sekunder før Brøndby scorer, der har Hvidovre bolden i egen række. Altså det er bare for at sige, de forsøger at spille den frem centralt. Radosevic stempler frem, men når han stempler så højt op, er det også fordi, at han jo har friheden til at kunne operere højere. Og på det, jeg sagde før med, at man lagde presset på Hvidovres opspil tidligt. Han erobrer bolden, spiller den ind til Efterjens og så vender, og Suzuki scorer. Så det er bare for at sige, at Dottis er altså ikke, det er jo ikke fordi, det skal være en kritik af ham, at sige, at han kan ikke det samme som Greve. Nej, det kan han ikke. Til gengæld, så kan han altså også noget, som giver gevinst på en anden måde. Det er noget af det, som jeg hæfter mig med. Og jeg synes jo, det er interessant at se det her med, at han leverer en assist op i Aarhus til Ohi. Han kommer på tavlen mod FC København. Han burde nok også have haft en assist i den her videre kamp, da han kommer ud i det her højre halvrum og driver ned mod baglinjen og lægger den ind i hovedet på Nikolaj Wallis, som brænder. Så altså, han er meget involveret faktisk, og har tredje sidste fod på den, som Divkovic scorer på, som du siger, ikke? Altså, det synes jeg er lidt interessant. Ja, og det er jo klart, overordnet set, så er det da et af de områder, hvor at Brøndby kan forbedre sig. Og det er igen, det er så hverken en kritik af Wallis, eller hvad hedder Wallis, det er ikke en kritik af Radosevic eller af Greve. Men det er jo klart, altså, man kan jo altid hente en, men skal man forbedre, skal man også hente en, der man kan bedre. Fordi Brøndby har to udmærkede spillere, som tilbyder to rigtig gode alternativer. Det er jo ikke ens typer, og det er jo det, der i virkeligheden, synes jeg måske, er det fede ved det, at man står ikke med en kopi af en kopi af en kopi af en kopi, men du står med nogen, som, hvor vi siger, okay, Jesper Sørensen kan tilrettelægge, kan bruge deres kvaliteter alt efter, hvad man ja, prioriterer i en givende kamp. Og så må jeg også bare sige, at man så, som du siger indledningsvis, da vi startede med at snakke om Radosevic, han skal lige en tur ud på bænken på kampe og tænke, han ingen fremtid har, før han bouncer tilbage igen og ryger op til overfladen. Han minder mig sådan som en trold af en æske, ikke? Altså, du kan proppe ham ned med, og så åbner du låget bare på klem, så flyver han op. Ja, lige præcis. Som altid. Men hvis du nu var Jesper Sørensen, og sad lige nu og var ved at forberede dig til den her Viborg-kamp på søndag, og du både havde Josip Radosevic og Mathias Greve til rådighed, hvem vil du så egentlig spille med? Der vil jeg sige, lige nu, i den her uge, vil jeg ikke være i tvivl, og der vil valget helt klart falde på Josip igen. Interessant, så lad os tale lidt om hans landsmand, som Marko Divkovic, som man nok ikke helt kan kalde en trold af en æske, han var jo nærmest død og begravet i Brøndby. Vi havde sunget salmerne, og han var lagt i kisten, og altså, det var, ja. vi sagde farvel til begravelsen, ikke? Jo, og så var det der, hvor man var glad for, at det åbenbart var en glaskiste, og vi kunne se her, han lever, han lever. Han lå dernede banket på. Ja, og vi fik gravet ham op igen, eller han fik gravet sig selv op igen, fordi der er jo selvfølgelig noget cadeau her, som skal tilfalde Jesper Sørensen og trænerteamet for at se den mulighed her, men jo selvfølgelig også til Marco selv for rent faktisk at gøre det på det niveau, han har gjort. Jamen det prøver jeg. Chokeret, jeg er næsten til grænsen til det. Jeg er ikke overrasket, men jeg er mere chokeret over den måde, han har rejst sig på igen. Overrasket er jeg ikke, fordi han, og jeg var i lang tid, det ved du også godt, uforstående overfor, at man ikke havde givet ham flere chancer. Jeg har synes, han har haft mange kvaliteter længe. Det var bare så indadgående kantspiller. Jeg kan huske, at vi to så mange gange har siddet også på pressepladserne sammen og talt om, hver gang de skifter Divkovic ind, hvorfor skifter de ham så ind på venstre kanten? Det han var så god til i sin tidligere klub, det var som højre kant, hvor han kunne gå ind i banen og afslutte med sit gode venstre ben.
Ja, og nu har man jo i virkeligheden fået alt det, som man har brug for. Man har optimeret hans egen muligheder ved at flytte ham længere tilbage. Når man spiller, som man gør lige nu, så er wingbackerne ekstremt vigtige i det system, for det er dem, der skaber bredden. Det er dem, der giver alternativet til at angribe centralt. Og igen, jeg hader, det skal lyde, for det kan hurtigt komme til at lyde som bashing af tidligere spillere, men hvis du ser på Blazes kvaliteter, han var god til at, altså han var en god kombinationsspiller. Han kom ikke blæsende i det ene overlap efter det andet overlap og åbnede venstre siden, og han kom jo sjældent til baglinjen og lavede de her dybe indlæg, som der altså i analytikerverdenen hedder deep completions, altså hvor man er helt nede i en radius af 20 meter på mål at lave afleveringerne. Og der må bare sige, der er Djokovic jo, han har jo på alle måder kvaliteterne til det. Han har farten, han har evnen til at drible. Nu kører jeg på min anden skærm, så kører jeg lige her og kan se et overview over hans statistik hidtil i sæsonen. Og hvis man piller Nordsjælland-kampen fra, hvor han kommer hen i øvrigt som kantspiller, så altså det er voldsomt, og det er rigtig godt, det han leverer. Altså, det bliver bare nødt til at sige. Altså, lige nu må vi bare alle sammen tage vores gule Gucci-hat af, som lige præcis, du keeper med Gucci-hatten, og anerkende og sige, prøv at høre, det Djokovic leverer, det er bare stærkt. Altså, han leverer, nu siger jeg expected assist, men altså, det altså dine afleveringer, hvor mange chancer producerer du, så groft sagt, hvor meget kvalitet kommer det? Han leverer progressiv løb med bolden, altså hvor han bliver drevet fremad, altså med fødder, den klassiske, hvor kommentatorerne, man kan lige høre, man siger, han driver bolden frem, ikke? Altså, han leverer skud assist, han leverer en høj succesrate i sine defensive dueller, han leverer driblinger, han leverer over 4 indlæg per kamp, han kommer selv til skud, han leverer, altså han har jo et, jeg siger bare, han har leveret, 4 assist i de sidste, altså som venstre vingbak nu. Nu ved jeg godt, mod Hvidovre, og ja, en mål. Nu ved jeg godt, det mod assist mod Hvidovre kommer på Jørgens Bak, men det er igen den dimension, som han også kommer med et mere svirpende venstreben på i forhold til Jørgens Bak. Og det her skulle jeg måske have kigget op på, inden vi satte os ind, men jeg kan ikke huske, at nogle af vores tidligere wingbacks, bare de seneste sæsoner, har leveret meget mere end det, og der snakker vi over en hel sæson. Ja, enig. Altså, det er, og her snakker vi over, hvad de seneste 5-6 kampe, ikke? Ja, jamen, altså, og jeg synes, altså igen, uden at vi skal, at det skal blive en des af de tidligere spillere, så bare sige, de kunne jo tage grebet den mulighed, og også selv gå til det, fordi det er jo ikke altid omskolinger af en spillers favorit. Og Djokovic har jo selv sagt, at han var angriber, det så han selv sammen. Men ja, åbnede jo for at være venstre vingbakke og sagde, fint nok, så giv mig chancen. Det vil jeg gerne. Så jeg synes, at vi var rette, uden at vi skal blive helt eksalteret, og det skal blive helt, helt hysterisk. Men jeg synes virkelig, at Marco han fortjener enormt stor ros. Altså, ingen havde troet på det. Altså, jeg husker for nylig ude i Mixzone, hvor vi talte med en ude fra klubben af, hvor der også sagde, at altså for et år siden var der ikke nogen, der havde gættet på, at han skulle have wingback, og i dag så stråler han, ikke? Altså. Og så er der også noget af det, som jeg tror også, at man kan sige, en del af Divkovic's succes i Brøndby lige nu, det skal jo også tilskrives, at Brøndby er et hold, der fungerer. Vi har fået Sean Kleiber ind på den højre wingback. Du kan ikke bare lukke den ene side ned, for så kommer der noget fra den anden side. Du kan ikke bare lukke midten ned, som modstandere tidligere har kunne gøre mod Brøndby, og så sige, her ud på vingbakkerne, så kan I bare hygge jer med at slå indlæg ind. Og hvis du efterlader for meget plads i midten for at dobbeltdække ud på siderne, og de her halvrum, når der trækker spillere ud der, jamen, så bliver der plads centralt til Vas eller Valis. Altså det er, Brøndby er blevet sværere at spille mod. Ja, og det er også det, som jeg synes, at der i de sidste, hvad er det nu, 6 kampe, tror jeg det er, siden Nordsjælland-kampen, som for alvor for mig var vendepunktet, der er kommet en rød tråd i det, og det er jo det, som, det ved du, altså jeg var jo meget efter trænerteamet, især i foråret, for den her manglende røde tråd, og det er som om, at det et par kampe inden sæsonen har klikket nu,
Og det viser jo også bare, og det er så røvsygt at sige, men altså, det er en proces. Altså, jamen det, man må ikke, man må næsten ikke sige det, men altså, det er jo kontinuitet, og selvfølgelig er det også kvalitet af de spillere, der er, det er jo klart, men det handler om, at når folk lærer nogle rytmer, når folk lærer nogle vaner, Jakob Rasmussen sagde det selv, også efter en træning, som jeg var ude til forrige uge, op til Darby, han siger, når folk spiller sammen, så lærer man hinanden at kende. Han var inde på det i forhold til ham og Alves samarbejde i forsvaret, sådan gælder det med alle andre også. Når folk, altså, det bliver nemmere, når du skal gøre det samme. Hvis du hver gang skal, hvis maleren hver uge skal male huset på en ny måde, jamen så bliver han ikke hurtigere til det. Men når maleren kan tage sin pensel frem og tænke, hold kæft, det her har jeg sgu prøvet før, så bliver det bare nemmere. Og det synes jeg virkelig, det er rart at se som jagttager af det, at man har fundet det flow i det, og man har også, som du selv siger, arbejdet ind til, at man har gjort det så svært, så du kan ikke bare lukke én ting ned og sige, her, nu har vi lukket Valis ned, hvad vi så gør? Jamen, så angriber vi bredt i stedet for, og det synes jeg er positivt. Jeg tror også, jeg fik lovet indledningsvis, at vi lige skulle lave en lille smule optakt til Viborg-kampen, så lad os gøre det nu. Det er lidt interessant, når man ser på det her matchup Brøndby mod Viborg. Viborg var jo vores kryptonit i sidste sæson. Vi slår dem slet ikke. Vi vinder slet ikke en eneste kamp ud af fire mod Viborg. Vi taber to og spiller to uafgjort. Jeg var i hvert fald ude på Brøndby Stadion. Vi taber to gange på Brøndby Stadion og spiller to gange uafgjort over i Viborg. Forestiller du dig et lige så vanskeligt matchup for Brøndbys vedkommende på søndag, eller er holdene bare nogle andre steder nu, begge to? Altså, de er andre steder, begge to, uden tvivl. Og med den risiko, som det altid er i fodbold, som trods alt er at spille med mange variabler, så er Viborg også et sted lige nu, hvor Brøndby skal gå ind til den kamp, og det er en forventning om, at Brøndby skal, altså de skal kunne vinde den her kamp. Det er længere end ikke, hvis man sammenligner i processen for de to hold. Lige nu, der er Brøndby en opadgående formkurve, mens Viborg har altså problemer med at skabe overskud ved chancekontoen. Altså hvis du tager, igen, som jeg også bruger som redskab, expected goals, og kigger på den udvikling, som de to klubber er i, der har Viborg altså problemer med overhovedet at komme i plus, altså i forhold til at skabe flere chancer end modstanderen. Og det kan der være mange forklaringer til, at de også har haft en del skader, spillet med en del unge spillere, har et ret ungt hold, i hvert fald benyttet hed til sæsonen. Jeppe Grønning, som har været anker på deres midtbane, har også været ude. Men de har problemer. Altså, sådan er det. Efter 9 kampe har de ikke rigtig været plus endnu på expected goals. Det betyder jo, at man over tid vil tabe flere kampe, end man vinder. Og der skal Brøndby kunne være stærke nok og dominerende nok til at kunne, hvad hedder det, til at kunne vinde. Så jeg har da en forventning om, at Brøndby skal kunne vinde på søndag. Ja, lad os sige, at det var en lille bitte optakt i hvert fald til søndagens kamp mod Viborg. Lad os håbe, at Brøndby går på landskampspause med endnu en sejr og en god fornemmelse. Og det, altså, med en sejr, så kan Brøndby jo potentielt ende med at gå på landskampspause på førstepladsen. Det er jo lidt paradoksalt, når man ser, hvordan vi startede sæsonen. Ja, altså jeg havde heller ikke lige set den komme. Det tror jeg, få havde gjort. Men man må så også bare sige, at det er jo et produkt af en positiv udvikling, og det er på en baggrund, hvor, at, som jeg sagde før, der er en rød tråd i det, og jeg kan jo godt lide, når der er en rød tråd i det, og succes ikke bare er tilfældigt, og det er den ikke lige nu. Kasper, tusind tak, fordi at du var med her i Halvrummet den her uge. Vi er selvfølgelig tilbage med mere Halvrummet i næste uge, så tak, fordi du var med. Selv tak. Tak til vores partner på Halvrummet, det er Energihuset Danmark og Formatbiograf i Ballerup. Vi er, som sagt, tilbage med mere Halvrummet i næste uge, men der kommer også kick-off senere på ugen. Der kommer et interview med fanrepræsentanten Claus Bjørn Billehøj, og måske finder vi på noget mere også, det må tiden vise. Men i hvert fald, tak kære venner, fordi I lyttede ved. Vi lyttes ved.